Hej. Luder? Boy, er du egentlig bøs? Ja, selvfølgelig. Boy, der er noget, jeg skal sige. Det er lidt... Hvad? Du er klar? Ja, 100%. Hvad så, gutter? Hold kæft, din bøsse. Jeg hedder Boy, jeg er bøs. Det er rigtigt! Du er så sjov, Boy. Det er så grimt, dit armbånd. Wow. Ja, der er så sket, det går ikke at være bøs her i klassen. Så altså, hvis der er nogen af jer, så der er det så. Og Boy? Så I kan bare godt spejle lidt på det her bøsseri. Det går ikke. Hvad fanden? Okay, jeg protesterer. Nå, synes jeg lige, vi holder os rimelig roligt, fordi vi kan bare holde en pølsefest ude i baggården. Pølse, hvad mener han med pølse? Nå, så kommer indkøbslisten, ikke også? Undskyld mig, men det er jo bare en kommission, ikke pølsefest. Jamen, det må du bare leve med, Kevin, ikke også? Og det er kraftedeme ikke mene. Vil du være sød og sætte dig ned, lille skat? Jeg er ikke din skat. Smag røven i sædebar. Det gider vi ikke det der. Hun er bare en skæg. For første gang har du været ret bøs, boy. Hihi. Hej. Aske 5. Breakdance. Er vi i gang? Boy. Ja. Hvad så? Vi er stærkt. Limbo! Og så lige nu kan jeg over til dig. Mange tak, boy. Klar 5. Oh yeah! Husk nu at gemme nogen til mig, ikke også, boy? Og en enkelt lige til dig. Og til dig, ja. Og hende, der kan nummer til dig. Oh yeah! Skal du prøve med mig, eller Karl? Luder! Værsgo, I par sætte hende, der kan nummer til dig. Det er så min anden luder, Louisa. Nå, hey, det er lyden fra Facebook her. Nej. Nå, boy, skal vi ud og prøve hindbærkondomerne? Ja, let's go. Sej. Kan I lige hurtigt høre det her? Det her, det er satme ikke nogen pølsefest. Og det er engang i en baggård. Det her, det ligner jo noget for min morfars guldbryllup. Er din morfar overhovedet gift, hva'? Ja, ellers ville jeg nok ikke stå her i dag. Gider du aldrig være blevet født? Morfar. Det er bare dig og al din pølsesnak. Nej. Det er dig, der skal have pølse. Du kan ikke bare komme og sige, at jeg skal have pølse. Hvad mener hun med pølse? Hvad? Det kan godt være, at jeg har en pølse. Spurgt. Hvad med dig, Robin? Du skal hænge på væggen der. Så hellere gå hjem og hænge mig selv. Me too. Pigerne på siden er så luder. Oh ja, awesome. Hej. Boy? Nej. Okay. Men det er bare det der i morgen der. Hvad? Du ved godt, festen den er udelukkende kun for dig. Nej.
Nej. Ja, så ses vi. Vel? Nej. Så. Ja. Akavet. Mhm. Men er der en chance, måske? Nej, jeg har jo Torben. Sup. Hold kæft, der stinker her. Vågn op. Minipæk. Det er mit navn. Må jeg se den alligevel? Kan jeg få et svar? Ja, din frække tøs. Kom med. Du ligner lort. Fuck dig, Ask. Hvorfor skal du sige sådan noget? Hvad? Fangede du joken? Hvad så? Ja, Louise. Hvad så, gutter? Skæg? Jeg er herinde. Sig kuk. Jeg bløder ud af kussen. Næren. Jeg har glemt mit bind. Spurgt. Fuck dig. Louise. Så må du hygge dig med det, min ven. Men jeg bløder. På. Tror du måske, det er mit problem? Nej. Tom. Hvor Tom? Tom. Nå. Det var med dig. Me too. Har din far. Lad Herren velsigne jer. Spurgt. Lad os alle bede. Vil du gerne have pølse? Fandme ja. Så modtag denne gave. Det var sådan lidt stor trold. Så, det var fint. Så. Luder! Har du noget med, at Louise skal have pølse? Måske. Eller... Louisa? Så snart og for fanden. Jamen, så snæv. Ja. Og mig. Ja. Så bruger jeg slet ikke bøs. La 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 la